Det smager meget godt. Men du skal ikke spise kernen. Sådan en karm kan man jo give til bedstemor, så når hun får noget tid til at gå med den. Og min banan er der våd. Vom. Nogle kerner her til at spise. What kransekage. Fried chicken there. Whoa. Du bliver bedre af det. Hvad er det, du pyster på? Jeg kaster godt, når han går på. Men der er ikke nogen hoodie. Det er dårligt. Nu giver jeg ikke have nogen med det. Hvis nu man skal have en rigtig hoodie, er det så et lynlås i, eller ikke lynlås? Actually, Du rører bare. De er fucking gode. Mor? Hvad? Du måske har Jeg har købt. skidt flere gange i dag. Er vi enige? Fuldagt. Hvad for en brun?